Atomer består af protoner, neutroner og elektroner. Protoner er positivt ladet. Neutroner har ingen elektrisk ladning. Elektroner har en negativ elektrisk ladning. Protoner vejer så lidt, og derfor vælger man at angive deres vægt i unit. En unit svarer til: en proton vejer 1 unit, en neutron vejer 1 unit, og en elektron vejer 1/1836 del af en unit. Et atom består af protoner, neutroner og elektroner. Protonerne og neutronerne er inde i kernen af atomet. Elektronerne svæver i ringen rundt om atomets kerne. I ring nummer 1 kan der højst være 2 elektroner. I ring nummer 2 kan der være 8 elektroner. Og i ring nummer 3 kan der højst være 18 elektroner. Her har vi en meget lille citron, en grøn citron og en gul citron. Isotoper er en forskellig version af den samme ting. Selvom de her citroner ikke ligner hinanden, er de stadigvæk den samme ting. Det samme gælder for atomer. Der er for eksempel 14 slags forskellige uran. Hvis man for eksempel skal bombe København, har man brug for uran 235. Andet uran kan ikke bruges. Den mest normale form af uran er uran 238. Alt andet uran er meget sjældent. Et nuklid er en atomkerne, der kun består af protoner og neutroner. En isotop er en nuklid med færre eller flere neutroner end standardudgaven af nukliden. Det nederste tal betyder, hvor mange protoner der er i atomet, og det øverste tal betyder, hvor mange protoner og neutroner der er tilsammen i atomet. Sådan beskriver man et nuklid.